Hey, hvad så til os? Nuller fra Det Nullermand, og velkommen til et afsnit af PC Byg. I dag skal vi kigge på en PC til 7.500 kroner, som er lige præcis til dig. Ja, dig med 7.500 kroner, fordi jeg har fået af, a fuck ton af request på cirka det her budget her. Så jeg håber i hvert fald, at det er sådan et budget, I sådan cirka kan ramme. Og på det, så vil jeg også understrege på det kraftigste, at hvis der I har simpelthen en 500 kroner med eller whatever, så vil jeg helt klart anbefale at tjekke ekstra listen under beskrivelsen, og jeg skal nu selvfølgelig nok lige sige, hvis der nu kommer nogle ekstra fede opgraderinger, som jeg nu synes der kunne være noget værd, hvis det er. Men den her PC, det er til dig, der skal spille GTA 5 i allerhøjeste grafik. Faktisk måske også en dag Quad HD, altså 2560x1440 uden problemer. Der er, der skal spille Battlefield 1 i 144 skærm, eller igen 1440p. Hvis du skal spille sådan noget som League of Legends, eller CSGO, eller sådan noget lignende, så er det her et vanvittigt overkill PC, og du vil højst sandsynligt også spille temmelig mange penge med den her. Men hey, I kan til request til en CSGO, eller WoW, eller skulle LOL PC. Men lad os komme i gang. Til processoren, der skal vi bruge en Intel Core i5-6400. Det er en quad-core processor, som har en turboclock op til 3,1 GHz, sådan 100% load. Jeg skal gerne erkende, at det ikke er verdens hurtigste CPU, men I skal også huske, det er en Skylake CPU, så det der med, at man sammenligner det med en 5 GHz Core i5-2500K, hvis I kan huske sådan en der. I kan ikke helt sådan sammenligne det, så Skylake, det er faktisk meget mere effektivt. Og det betyder, at 3,1 GHz, det er sådan set fint nok til langt de fleste. Synes du så personligt, at det er indtagen for langsomt, så skal jeg nok lige smide en Core i5-6500, som ærligt talt måske er lidt bedre til prisen, under beskrivelsen, hvis du nu synes, at 6400 ikke helt passer til dig. Anyway, en quad-core processor er mere eller mindre et must, mere eller mindre for gaming. Samtidig med det, så kan du lave lettere streaming, og du kan lave lettere videoredigering for lige under 1500 kroner. Til vores CPU-køler, fordi det kan jeg lige finde præcis i budgettet, der kan bruge en Cooler Master HyperTX 3i. Og hvad er egentlig forskellen på HyperTX 3i og HyperTX 3 Evo? Den eneste forskel der er, at HyperTX 3i, du får ikke nogen AMD mount, så altså, det giver ikke nogen mening overhovedet. Altså, det er jo en Intel CPU, vi bruger i alligevel, så det giver ikke nogen mening overhovedet. Og så den Intel mount, som I kan se neden, sådan cirka derhen af, den er formonteret fra starten af, så alt hvad du skal gøre, det er, at du skal pakke den ud. Der burde ikke være nogen mærkelige monteringsfis af det. Så skal du bare pille en film af, som sidder nede i bunden, på noget kølepaste, som er inkluderet i pakken. Øvrigt må jeg lige huske hurtigt sige. Så klipser du de fire ben, du kan se sådan lige deroppe af. Og så sætter du blæsestik i motherboardet. Det kan sgu da ikke være meget nemmere. Ellers er det instruktioner til det, hvis det er. Men det er en rigtig, rigtig fin luftkøler, som kan give dig op til, jeg vil sige, mellem 15-20% lavere temperatur ved full load. Og jeg kan roligt sige, at du får mellem 40-45 grader ved regulær gaming. Det er fordi, at 6400 er verdens varmeste CPU. Men jeg har personligt selv sådan en, som Cooler Master sponsorer til mig. Jo, et lille shout-out til dem. Og jeg brugte den i en LAN-PC, som havde alt lorte airflow. En Core i5-4690K, og det var uden problemer ramt mellem 4,2 og 4,3 GHz på 100% load. Så det er helt klart en køler, som er fin nok nu, og det kan også give dig sådan en lille bitte smule ekstra overskud, hvis det skulle være. Så for 190 kroner får du faktisk en vanvittig god luftkøler for dine penge. Skulle det så være muligt, så skal jeg nok lige spille nogle andre køler under beskrivelsen under ekstra listen. Til motherboardet, der kan vi bruge en MSI H110M Gaming, så det er et sindssygt simpelt motherboard, som stadig har en lille bitte smule ekstra. Så den har USB 3.1, der er desværre ikke nogen USB-C, men siden 80% af folket, som ser den her kanal, de ved sikkert måske ikke, hvad en USB-C er, så det behøver ikke være noget, jeg snakker for meget om. Men en ting, jeg rigtig godt kunne lide ved den, det var, nu kan jeg så ikke pege musen under OBS her, men forhåbentlig så kan I nogenlunde se det, at lige heroppe ovenover mig, der sidder der to fanheaders, eller på dansk laserstik. Det betyder, at de to deroppe, og så sidder der en lige ovenover grafikkortslotten, den PCI Express slot, den røde slot, I kan se til venstre. Det betyder, at I kan teknisk set sætte op til tre blæsere med CPU-blæseren inkluderet, og det gør, at I får lidt mere fleksibilitet i, om I kan se installere både en frontblæser og en udstødningsblæser. Det kan være meget, meget vitalt for nogen.
Anyway, den understøtter op til en Core i7 CPU, den understøtter op til 32 GB DDR4 RAM, den kan tage, jeg tror også den kan tage nogle capture cards eller whatever det skulle være, og hvis du også skal have et trådløst netværk, jamen, så er det ikke noget problem. Ellers så har den plads til 4 harddiske, og ellers så it gets the job done, altså der er ikke så meget at snakke om, det er et meget basalt motherboard, der bare er lidt ekstra peber i kværnen. Så for 566 kr. Den er anelse pricey, for skal jeg være ærlig at sige, men MSI for mit vedkommende har bygget nogle rimelig solide motherboards, og ja, jeg er måske lidt fanboy, men sådan går det jo. Så udover det, så er det et skide godt motherboard, der kun er det, du skal bruge, og ikke noget som helst andet fis. Til grafikkortet, der kan vi bruge en Gainward GeForce GTX 1070. Så Gainward er måske ikke mit første valg, skal jeg gerne være ærlig at sige. Men heldigvis har Gainward, det er som om, at de sidste 2-3 år, så begynder de faktisk egentlig at være sådan rimelig decent i det, hvis jeg må, sådan i bedste tilfælde. Jeg skal gerne erkende, at det ikke er verdens flotteste og bedste køredesign. Men som et udgangspunkt til langt de fleste, der tror jeg bare, at I vil bare ploppe den i maskinen, tænde for lortet, starte whatever spil det skal være, og så kan I spille. Ja, sorry, jeg kan knipse. Ja. Så den har sådan set kun det, du skal bruge, og jeg er også ret sikker på, at den har en lille fabriks overclock. Der er ikke verdens vildeste overclock, og det er heller ikke noget, man kan sidde og blæse over, men et GTX 1070 er jo sådan set en GTX Titan X, eller 980 Ti faktisk. Og så har den 8 GB GDDR5 hukommelse, og jeg mener også, at den har en boostklok på over 1,8 GHz. Vi har blevet Turbo Boost 3,0. Så den kræver en enkelt 8-pin strømstik, og det betyder også, at den er relativt strømeffektiv, hvis man kan sige sådan en 150-160 watt er det, hvis den kan tage. Og ellers så, hvis I nu synes, at det måske ikke helt er smag, skal nok lige smide et par stykker under beskrivelsen, som er med lidt mere nullers choice, om man vil. Så for det så kan I få den for 3.412 kroner, og den vil være alle pengene værd. Tro mig, 1080'eren, efter min mening, er ikke pengene værd, men det er selvfølgelig op til jer selv. Men bare min 20 cents. Til rammen der kan vi bruge 8 GB Corsair Vengeance LPX DDR4 RAM. Så det er et utroligt simpelt ram, et gets the job done, der er ikke så meget at snakke om det. Den er clocket til 2400 MHz, selvom motherboardet kun understøtter 2133 MHz, men for sådan 90% af folket, som bare sidder og gamer, så er det forhåbentlig fint nok til de fleste. Der er kun et enkelt styks 8 GB RAM stik, så det betyder, at på grund af, at nu springer lige tilbage til motherboardet her, at der sidder to RAM slots, som I kan se lige deroppe af, så I kan sætte et styks med. I kan fx gå tilbage til den her video, og så plopse en her med indkøbskurven, og så, fuck sake, jeg kan knips, så har du 16 GB RAM super, super hurtigt, hvilket efter min mening er det sweet spot til generelt alt fra videoredigering til streaming, og så til almen gaming, fordi 8 GB RAM har altid været et godt sweet spot for mindst 4-5 år efterhånden, og det er begyndt at blive sådan, jeg begynder at nærme sig de der 7-ish gigabyte efterhånden, men bare roligt til, ellers lad være med at freak the fuck out, det er fint nok til i hvert fald mindst et års tid, vil jeg sige nu, der er 8 GB RAM stadigvæk fint, medmindre at du har sådan fucking 30 tabs åbent i Chrome eller sådan noget, men udover det, så er det super hurtigt RAM, Corsair laver fint nok RAM, og så er den røde profil der, det burde forhåbentlig i hvert fald være til nogen smag af det. Men skulle I ønske 16 GB RAM, skal jeg nok lige under beskrivelsen. Så for 400 kroner får du faktisk RAM, som ikke gets the job done. Altså, der er ikke så meget der. Til harddisken. Jeg tror faktisk, det er en af de første gange i PC-bygs historie, at jeg faktisk gør det her. Men der vælger vi en 1 TB Western Digital Black harddisk. Jeg har fravalgt en SSD, da jeg personligt synes, de er blevet en anelse for dyre her. Altså, sådan næsten 700 kroner for en bare en billig af de der 240-ish GB SSD. Jeg synes ikke rigtigt, det er pengene værd det. Hæng det ud, hvad det kostede for 2 år siden, eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad fuck der sker. Det er ikke meget styr prisen, desværre. Men hvis det var, så var alt sammen gratis. Nå, men det er en 1 TB harddisk, som er spinder ved 7200 omdrejninger i minuttet. Så tænker du, ja, nu lort, det har jeg hørt før. Men, okay, det var bedre end sidste gang. Det er, at den har det, der hedder dobbeltprocessor, og det gør jeg sådan set umiddelbart, hvad Western Digital siger, at den faktisk generelt hurtigt end purple, green, selvom det er nok lidt åndssvagt, fordi green er nok lidt anden type, blå og red og whatever, så black er faktisk lidt det der black sheep, hvis man kan sige det sådan, men det er samtidig også en lidt hurtigere harddisk, så det giver sådan en lille bitte smule hurtigere end normal harddisk, det, men ikke noget, som man skal stå sådan og blive helt våd i trusen over.
Men hvis I gerne vil have en SSD, så skal jeg nok lægge et stykke under beskrivelsen. Jeg synes bare ikke rigtig, at de penge er værd for de sidste. Men for 670 kroner får du faktisk overraskende meget harddisk for dine penge. Tag i betragtning af Western Digital Black er sådan set en ret solid harddisk for dine penge. Og Western Digital Black, det er bare toppen dog. Til strømforsyningen, der kan vi bruge en 500 watt EVGA strømforsyning. Så den har kun det helt basale, og det betyder, at jeg skal gerne erkende, det er måske ikke verdens allerhøjeste kvalitet, men 500 watt, det gør også, at vi presser heller ikke strømforsyningen særlig meget. Den har 80 plus certificering, så den har i det mindste nogen form for standard. Den er slivet på kablerne, I kan se, hvis jeg prøver sådan at blinke herop, at det betyder, at det ser sådan bare en lille smule pænt ud i det kabinet. Tro mig, det der med, at man ser alle de der ketchup og remoulade og Sims-agtige kabler, det er sådan... Det er altså ingen 10 år gammel PC, jeg siger det bare. Cool Master, I kunne nok lære en ting at tro det. Men udover det, så har den EVGA generelt, de er faktisk egentlig kaldt for at have nogle rimelig solide strømforsyninger, selv i den lavere klasse. 500 watt, det er nok til at kunne drive hele systemet. Du kan højsynligt smide en lille overclock på grafikkort, du kan smide et par ekstra harddiske i, du kan højsynligt smide noget mere RAM i, du kan smide en i7-processor, whatever det kunne være, en capture card osv. Så det er ikke sådan noget problem. Så 500 watt, det burde være nok til langt de fleste for kun 330 kroner. Til sidst kabinettet, der kan du bruge en Corsair Carbide 88R. Så det er efter min mening det kabinet, du får sådan blandt andet mest for dine penge. Den er Micro ATX, så det betyder, at den er sådan lidt mindre, og den tager ikke sådan helt vildt meget op i din desk. Så du kan se, jeg har jo en lidt større kabinet end det. Men udover det, så har den en 120 mm udstødningsblæser. Det er sådan set fint nok til de fleste. Det er i hvert fald bedre at have en exhaust end en intake, synes jeg i hvert fald, men I kan altid flytte den rundt, hvis det er. Så er der plads til et optisk drev, hvis skulle I have lyst til det. Så har den sådan set bare det, I skal bruge. Kinda, kan man sige. Men der er faktisk en ting, jeg rigtig godt kan lide ved den. Det er, at nu prøver jeg at sende nogen, som jeg kan pege mig frem til det. Men der, hvor harddiskene sidder sådan cirka her. Hvis det her, det er kabinettet, og harddiskene sidder cirka her. Så er det stykke her. Det er faktisk plads til en 240 mm vandkøler, f.eks. Corsair H100i V2, det ringer højsynlig klokke eller to hos jer. Så der er faktisk gennemtænkt i design med, at I stadig kan have et moderate for stort grafikkort. I kan have tre harddiske eller tre SSD'er i, og nu siger eller og ikke og. Jeg tror faktisk, I kan have en fjerde op i toppen, og så kan I have en 240 mm radiator i fronten, eller 220 mm frontblæser for vanvittig god airflow. Og en ting, som jeg rigtig godt kan lide, det er, at strømforsyningen, den sidder faktisk ned i bunden. Og det gør, altså ærligt talt, det der med, at have strømforsyningen med tommen, det synes jeg sgu ikke er i min stil. Så også det der med, at IO-ledningerne, som I kan se sådan tværs igennem kabinettet, det er også sort, så det betyder, at det er lidt nemmere at gemme frem af det. Og generelt så er det faktisk et skide godt starterkabinet, fordi jeg startede selv med en Corsair Carbide Spec 01 kabinet. Og selve kabinettet derfra, det er sådan en mini-version af den her, og så med en anden front. Det var min første computer nogensinde bygget, det var bare super nemt at arbejde med. Cable management kunne være lidt bedre, men for den pris, jeg betalte for den, så kan man ikke spare meget mere. Anyway, for 450 kroner, får du faktisk overraskende meget kabinet for dine penge. Men har du 100 kroner mere, så kan jeg 100% anbefale Cooler Masters Masterbox 5. Den giver dig så meget mere for pengene, men jeg skal nok linke noget i beskrivelsen, hvis det er. Så, hvis du følger min anvisning, så kommer vi til 7.535 kroner og 50 øre. Så til os, det var alt for den her omgang. Hvad synes I om bygget? Like den video, hvis I synes, det var godt build. Dislike den, og eventuelt kommentere med konstruktiv kritik eller forslag til, hvis det skulle have været dit byg til 7.500 kroner i kommentarfeltet. Jeg godtager meget, meget gerne ris og ros, og ellers vil jeg beklage lidt, at jeg ikke har oplevet noget i december. Jeg har haft lidt meget at se til, og så er det noget med juletid og sådan noget der. Men ja, til os, jeg håber, at I godt kunne lide bygget, og vi ses det næste gang.